Hej alle sammen. I dag laver jeg en video alene. Så ja, okay. I dag bliver det en lidt anderledes video. Jeg laver en video. Jeg ikke bare sige det. Den her, den har jeg selv lavet. Det er en Kinder Surprise, og det er simpelthen en lip scrub. Jeg har fundet den her opskrift inde på hjemmesiden. Og ja. Det var det. Og den er klog Vaseline. Pink glow. Og den er pink. Og ja, mange ting. Ej, hvor er det nemt. Jeg kan jo bare bruge nogle øjenskygge og blende rundt. Nej, så enkelt lidt ikke. For I kan se, den er helt flad. Den er helt flad. Og så er den også lidt hårdere. Så ja. Hvis I vil have en DIY på de her to læbprodukter, som jeg har lavet for nylig, så skriv ned i kommentaren, fordi jeg er lidt tør for videoidéer, så det vil bare være mega dejligt med noget hjælp. Og så er den her Dot Marc Jacobs prøve, som bare løber på, og så slår det mig, hvorfor ikke lave en video med alle de prøver på papir, jeg har. Men jeg vil høre, hvad I synes om det først, for jeg har ikke rigtig set andre lave sådan en video. Så jeg tænkte, hvorfor ikke prøve det? Men jeg vil høre, om I synes, det var en god idé, eller om det var en dårlig idé. Så det er sådan hænger lidt på jer. Så skriv i kommentaren, om I vil have en video, hvor jeg viser alle mine prøver på papir. Parfumebrug selvfølgelig. Og at jeg laver en DIY på dem her. Så I må have en god påske og lage af og sommerferien og alt det der. Og der kommer selvfølgelig nogle videoer hen af ugen og måneden og alt det der. Så like, comment, subscribe, og jeg så lover til næste video. Hej hej!